Yes, så er det mig igen. God fredag, god weekend. Mit kamera er løbet tør på strømmen. Nu fortsætter jeg lige lidt på det her. Må se, om jeg kan rejse mig uden det vælter det. Det her, det vælter bare, man rykker til bordet, så vælter kameraet. Så er der så syv farming simulator video på den her. Jeg begynder at uploade mig lige ved at lave en popcorn. Nu er det gået i storm, og lige skrive en note. Nej, den er gået i stor traktor, men jeg kan ikke være to steder på en gang, jo. Så jeg bare prøver at hygge mig og komme igennem weekenden her. Du laver nogle boller i kaj senere for sovsen. Så måske ikke bruge så mange pæp. Jeg har brugt 200 kroner på den der pæp. Det er lidt så meget kroner, jeg har brugt 200 går også. Så jeg selvfølgelig tager ikke en næse eller lige og på om slægt og imod nu. Jeg er ved at lave noget andet. Jeg er gang med lige noget der.